Eller Bergino igen. Goddag igen, folkens. Ja, okay. Jeg er død. Er vi det? Tror du virkelig, at vi er det? Hvem døde jeg? Jeremy Loops with a weapon. Rockets. Hvem døde du af? Det er den AI, den AI. Ja. De der ære sådan der chopper der, ikke? Fuck dem, man. Jeg spawner ved Basino igen. Det gør os. Fuck dem, man. Det var fandme en Vi skal intens bare have deres kamp, det våben. Og så skal vi bare væk. Okay? Ja. Fordi de der choppers, de har en rækkevidde. Mere kan de ikke flyve. Længere flyver det ikke. Fordi vi har ikke skudt på dem eller noget nu. Og de har ikke opdaget os. Så er der slut. Og så er der bare løb, okay? Mm. Den her episode, den var virkelig god. Men fuck, man! Vi blev plukket ihjel. No shit, Sherlock. Jeg så sjovt, at han har ramt chaufføren. Så de skød ham igennem. Og hvor spawner jeg henne nu? Jeg spawner i hvert fald ikke ved Bausino, det er en ting, der er sikkert. Jeg spawner en. Spawner nede ved Belota. Ja. Ja. Yep. Det vender på nu, der vi kan dykke. Bausino. Sådan der. Og du er 500 meter væk fra mig. Vent på mig, dude. Kan du vente på mig? Yes, det var så lige det. Ja. Vi skal bare have det der loot. Vi har tænkt om nu. Vi skal ikke på noget friendly fire. Hvis de begynder at skyde efter os, så skyder vi igen på dem. Og du skal bare sigte efter... Jeg kan allerede høre en chopper nu. Prøv lige at vente på mig. Kan du sigte efter i førhuset? Førhuset. Jeg kan ikke se den, jeg kan høre den. Ja, men når hvis den kommer imod os, ikke op? Så sigter du efter førhuset, ikke op? Du er lige der under mig. Du Jeg er ved- lige der, lige der. Hvis... Nu lad være med at skyde. Hvis du ser chommeren godt komme mod dig, og du kan se forruden på den, ikke op? Så skyder du bare alt, hvad du kan igennem forruden, okay? For det har jeg gjort, og jeg er sikker på, at en af dem, de er død. Løber du imod mig lige nu? Du bliver med at sidde bakken her. Mm. Hej. Oh my god, det var sjovt det der. Bro. Ja, jeg kan også høre den. Skal vi ikke bare liste os? Det så kan det være bare løbe, altså. Ja, og vi skal bare herhen igen. Vi skal herhen igen, okay? Og så skal vi tager genvejen rundt om. Men der er weed farm der nu. Tror du, der kommer bandits igen, der, eller hvad? Nej, jeg gør det først, når serveren restarter. Vi skal bare det hen og have deres våben nu. Det er den eneste chopper, der er der! Hvis vi kan få den ned, ikke? Og skyde dem igennem glasset. Kan man ikke godt skyde i forhuset igennem glasset? Jo. Ja. Det kommer an på, hvor meget den er armet jo. Det ved jeg sgu ikke. Den er i hvert fald ikke meget armeret, fordi du har i hvert fald... Du har fyret noget på skud på den, har du ikke det? Jeg fik næsten helt mag på den med 200 skud i. Ja, og jeg har også næsten... Jeg har fyret... Jeg tror i hvert fald, der var 200 skud i, og så var der kun, eller så kun 100. Det er også meget. Så de er pænt low. Hvad så? Jeg sigtede bare lige midt i face. Lad være med det. Prøv at tænke at stunne dem igennem glasset, og så ind på dem. Stunden, hvad nu det er? Cheeser. Hvis vi først har fået før man nu. Så styrter den jo med det samme. Men mindre den så selvfølgelig prøver at lave den er der. Men mindre den selvfølgelig prøver at lave kamikaze. Det kan den sådan ikke. Det kan jeg altså ikke. Jo. Kan det godt det? Sagtens. Seriøst. Yep. Hvis vi skyder... Ja, 100 p. 100 p. ja, hvis vi skyder den, når den flyver imod os, så er vi døde. Nej, fordi at gunneren er bag den. Altså i bagenden af den. Det var derfor den skød efter mig der. Mm. Det du skal bare gå bag koppen. Når den er her, hvor vi går nu, så skal du bare gå bag det der hus der. Og når den er der, så skal vi bare gå bag huset igen. Og så skal vi bare løbe af helvedes til, seriøst. Bare se, vi kan blive undgået. Slet Jeg er i ikke. tvivl om mit inventory, og det skal jeg fandme have igen. Og så efter det går vi over til Trader City Clan. Mhm. Så går vi til aircraft dealeren bagefter, og så køber vi en grosser. Ja, det er så... det er der hvor... Jeg tror, Det er er det ikke, faktisk- det er ikke NATO-våben, vi har bæret rundt på os der. Jeg er ret i tvivl om, det var NATO, eller hvad det var. Det er det. Det er NATO. De to våben jeg havde var i hvert fald NATO.
Det tror jeg også, mine var. Du har klar, hvor meget de er værd, NATO-våben, ikke? Mhm. Og et af dem er allerede over 100.000 værd. Så vi har til en chopper hjemme. Vi skal bare ikke i nærheden her igen. Jeg er godt klar over, at vi har 2 våben til de 2 våben, vi har til sammen. Dem har du, hvad? Ja, havde du ikke en MSR? Jo. Ja, jeg havde nemlig også en MSR. Jeg mener, de er nogle af 40-90.000 hver. En af dem. Hold da kæft, man. Den chopper der, den kan meget godt lide at flyve rundt der. Det gør den hele tiden. Det er jo indkodet en rute, som den skal flyve i, jo. Nu er vi Det jeg bare synes, der er lidt dårligt ved det her, det er, at altså... Det er jo, jeg ved godt, at det ikke, at på nogle punkter kunne det være fedt, men det kunne være fedt, hvis det var, at de kørte rundt på mappet også. Og Ja, spille, og spille som andre players og alt muligt. Ja, ikke sådan, de har sygt våben og alt muligt, det synes jeg er lidt. Det er jo fordi, det er weed deal og sådan noget. Må jeg ikke op og skyde efter den? Nej. Lad være, seriøst, er du fucking døv? Ja. Det er mig, vi snakker om. Og prøv lige at vente på mig at gøre. Og Du du er skal dum at ikke. snakke om, mand. Lad nu være med at skyde efter den, altså. Jeg skyder efter dig med noget Du skal cheese. ikke afføre skud med, seriøst, lad være. Så vent på mig. Hvordan er det nu, man giver honør? Sådan der. Nå, man. Goddag! Chopper incoming. Ikke skyd, ikke skyd, ikke skyd. Enemy little bird incoming! Det flyver virkelig skævt, eller er det bare mig? Nå, det er fordi, den drejer jo. Jesper. See enemy little bird incoming! Satan, sådan venter du. Hold din kæft. Fuck, var det sygt, vi fik den jo. Med fucking Enfield. Hvad skal der ske for det? I don't know what to do with a big fat butt. Tænk, hvis vi kommer i chopperkrig mod den der også. Hvor meget koster en attack chopper? Ved du det? Attack chopper. Mhm. Den koster nok en... Den der, som de har der. Den der, som de har der. Den der, den koster 50.000, tror jeg. Skal vi have sådan en? At vi skal have... Jeg tænker, den vi er skal ikke den have alt. topper. Vi skal ikke have en alt for dyr en, fordi vi skal godt købe sådan en lille facen en, som det vil Vi skal have pay en 22'eren. Hvad er det for en? Det er den største helikopter. Nej, jeg er dum eller hvad? Jeg vil have sådan en lille en. Prøv så vi kan flyve med den. Skal vi ikke tage sådan en? Du skal have en Mossy så. Ja, skal vi have den? Dig. Er det ikke den er nogle Den få? er fucking svær at flyve, selvom det ikke godt være, den er lille, men fandme svær at flyve. Er de større nemmere så, eller hvad? Ja, sådan. Det lyder virkelig bare nemt. Du drejer på musen, gør man ikke det? Du drejer på musen, jo, og du lander på sæt. Men hvis du lander for hårdt, så styrer, Fuck laver du? så styrter du. Og hvis du, Man skal jo bare til en tryk. X. 10 sekunder. X. 10 sekunder. X. 10 sekunder. X. 10 sekunder. hvor får du X ind i billedet? Nej, sæt mener jeg. 10 sekunder. Sæt. 10 sekunder. Hvis du gør det til 10 sekunder i gang, så... jeg kan sige, trykke sæt igen. Så tror jeg altså, at du kommer til at styrte. Hvorfor? Du skal bare sådan, du skal ikke holde ind, men spamme den. Skal bare spamme den? Ja. Hvorfor? Nej, du skal ikke spamme, du skal spamme på den. Tjekker Hvad jeg er har... det igen, det der? Hvad? Loot, og så er der bare løb livet, okay? Ja, det er en lille fed fascistbøsse. Ved næste round her så... Nej, vi kan bare gå ind her. Hvis han ved, hvor, at vi er der nu, ikke også, så er det vigtigt. Vent lidt. Go. Run. Den chopper der, den er jeg altså lidt bange for. My body. De ligger her. Yeah. Au. Det må ikke. Kommer de? Ej, jeg var bare bange for, at han kom. Ja, det var jeg faktisk. Close back, og hvad er der og hvad har dem der, og den der. Og så tænker jeg, at det var også den der, den skal ikke gå til spil. Og så har vi her, der skal vi have min... Jeg vil gerne have at vide, hvor min MSR ligger i den her.
Kommer den imod os? Okay, jeg tænker lidt, den er jeg ikke sikker på, så vi lader os løbe. Vent. Jeg vil virkelig gerne have min MSR. Den er væk. Nej. Den er despawnet, men jo, den er. Painkiller, scrap metal, kan bruge toolbox, kan bruge... Har du overvejet at kigge din Alice Pack? Hvordan gør jeg det? Hvis du går ind på G, Nå, der. og så kan du gå ind, og så kan du trykke på... Nå, jeg er Alice Pack. Hvordan skal jeg loot den? Skal jeg bare... Nå, der er den! Hvordan får jeg den ud? Så gør jeg her. Den er højt op oven også lige nu. Nej, den er som den plejer at være. På... Jamen, så... Ja, skal vi ikke bare løbe nu, please? Hvis du vil have en MSR, så ligger den lige der. Jeg har min MSR. Nu kan du løbe også ind lige der. Der ligger også flere... Jeg løber altså nu. Der ligger 4 magasiner der i. Hvorfor har jeg ikke nogen guns magasiner sådan her? Hvor mange magasiner har jeg sådan? Prøv nu, har jeg taget de forkerte magasiner? Ja, jeg har. Nej. Jeg har dem her. Så. Kommer du? Jamen tak, fordi du venter på mig. Du er fandme en sand ven. Kan vi komme hen? Nej, vi kan ikke. Jeg løber. Vent på mig. Jeg ligger over en tweetline imens. Chopper den kommer. Løb efter mig. Jamen, jeg ligger lige på det her. Chopper den kommer nu. Og ved du hvad der er fedt på den server her? Hvad? De har ikke det der buggede trade system. De har det der gode der. Det var tæt på dig. Du var troligt den opdagede sidste gang. Det forstår jeg ikke, hvordan den kunne Jeg gøre tror det. det var fordi vi skød så mange gange på de jægers der. Ja. Ej, der var virkelig mange. Der var i hvert fald over 12 der. Og jeg fik i hvert fald også mange. Ja. Og min humanity, den er på 800. Lol, stiger den hver gang man skyder en AI? Ja, den stiger med, jeg tror det er 2 eller 3, den stiger med, når du skyder en zombie. Fuck, er det der? Det er en ko. Hvor fuck ser den god hen? Nej, jeg vil skyde. Har vi en hunting knife? Ja. Godt. Jeg har bare ikke plads til det kød, der jeg får Ja. der. Der er jeg. Du siger, når du har en masse slagtet. Den er slank. Og den okay, har du set det øver, den har? Klamt. Der ligger 6 midt der i. Blev vi lige skudt efter der? Skyd den i røven. Hold da kæft, der ligger meget. Vent Nu er lige, det. har du lige er der ikke mere der i nu? Nøj. Nu forsvinder den ned i jorden. Du begravede den. Jeg håber, du ved, hvordan fuck vi får det her. Vi skal have en stor backpack, bogstaveligt talt. Jamen, hvorfor tror vi skal gå til Trader City Glen for helvede? Er vi langt væk derfra? Nej, vi er Vi ikke. løber over til mig for helvede. Ja, vi er sådan like, hvad, 1000 meter fra, tror jeg. Din lille bums. Du har klogt, det våben, vi har, ikke? Og de... Jeg tror, Og der er der safe zone, ved ikke? Og der er en grøn ring rundt om, ikke? Vent. Jo, mit det er NATO. Prøv lige, jeg skal lige tjekke, hvad mine er her. Det er Min- samme med... Nej, Lapuren er ikke snart... er ikke auto. Eller NATO hedder det. Fuck, den flyver tæt på, egentlig. Jeg Trader tror også, City- at den lidt følger efter os. Lad være med skyd. Yalla habibi, yalla habibi. Jeg er lige heroppe. Nej, det er sgu dig, mand. Fuck, du føler, at base her har en god udsigt over det hele. Ja, men det er også et åbent sted, det er et for åbent sted. Ja. Nå, folkens. Jeg tror, vi skal til at slutte af nu, fordi at, har du time på? Ja, jeg tager på, at den siger, der er 30 sekunder tilbage. Ja, så stop. Så vi ses i næste episode. Hej.